ikilerpakkaa. Unammisusset ilainikorfaqatigivara. Qanateqarpit. Victor. Den er vel ikke live, vel? Nej, det er bare sådan en. Hvad er du mest spændt på? Ja, banen den er nok ret glat. Tror du kommer til at vinde? Det satser vi på. Hvem er din største konkurrent? Det er nok Lasse Trolle. Good luck. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Lasse Trolle. Hvad er du mest spændt på? Hvordan det kommer til at gå i semifinalen og finalen, fordi der tror jeg, at folk har fået både lidt mod, måske også lidt overmod, så må vi se. Folk har også prøvet den her bane. Har du også prøvet den? Jeg har taget et par testture på den, og den er tricky. Man kan godt miste sin scooter på det, så nu må vi se. Hvorhen kan man miste den? På de porte, der står ude til højre, for der er banen lidt glat. Hvem er din største konkurrent? Victor, og så er det Max Madsen fra Sisimian. Jeg ønsker dig mega meget held og lykke. Tak skal du have. Hallo med dig til Rappet. Max Madsen. Ilsuna ullumik bisangaginaqpaaviuk. Børne Kroatien og bisanganavissor. Hvem er din største konkurrent? Victor og Lasse, tænker jeg. Unammissuarina. Børneavissor. Christian Godfredsen. Kinqatangutigivuk. Kiki Godfredsen. Yee, qatangutiga. Suna bisanganaqpaaviuk. Og så nemminisser. Majornis. Kina unammissertiginaqpaaviuk. Nå, Simmer Maxi. Yee, unammissuarina. Ben. Uanga sulummeetarpunga Qangasniskuutertala. meeraallungalia taatimiukiuqarlunga peoriartorpungasniskuuterilererlut Kaataasilattorput silattorpungasniskuuterilerernikullut Unamminissan suna bisangaginerpaaviuk. apputaamanggiva taarami silakiatseqqammeriaraminillertillunilu sukkanerpaarsuunavianginna tapissangalaqanerikkumaarnerpa Kina unammissertiginerpaaviuk. nuannisariarlu tamaangaratta pisussapippat naammappuannu Nuan unammissuarina. oinaruissoq Love.